Ist doch keiner. Ist doch keiner. Shoot for white ball, everything up to 60-65 kilos. Adult, big Kyler. The same with the red deer, start with the small ones as the group comes. Shoot the big legs or the big Kyler. If it comes to the Kyler, comes to see, like the cigarette long, so you can see the teeth. And everybody is free to shoot one, big one. Doch keiner.
Mezza velta de pappa sfina. Super fed følelse. Jeg skød den. Den trillede. Rigtig flot. Første drev er overstået. Jeg fik tre svin. En stor kajter. Nu bliver vi hentet. Skal vi have frokost, så er der drev her i eftermiddag. Naboen skød lige, og så et minut efter kom der en anskudt kejler forbi løbende her, og jeg skød, indtil den lå. Der kommer ind til krigsløbende. Samme sted fra. Jeg står og har ikke lavet en magasin. Det sidste skud var den trillede. Sidste drev er over, og jeg fik, fire svin. Et skadeskud, som ligger nedover, og så der og ind der, og så ind i skoven. Vi så en stor gruppe på 30-40 svin, som jeg har skød en af. Og ellers kom de andre meget sporadisk. So we shot today 55, altogether 127. 13 red deers, 2 mouflon, 1 roe deer, 7 foxes and 103 wild boars.